Så har vi jo gjort de her udført de her 4 forskellige måder at pande det der kål på. Vi har det rå, der er fint snittet. Vi kan se, det er jo egentlig bare kål. Det er bare råt kål, ja. Det er bare råt kål. Simpelthen. Flot, rød, lilla farve. Og vi kan se, det vi krammet med salt, det er simpelthen blevet super duper slattent. Altså det er virkelig, altså det har gjort en stor forskel, kan vi se. Men det er også, altså det er som om, at det er blevet mere gennemfarvet af Ja. det røde, ikke? Altså, Jo. der er ikke så stor forskel. Nej, præcis. Men stadigvæk, det er i den samme farve. Ja, i forhold til, forhold hvis vi til nu det går videre, ikke? Ja, det var jo det, der blev blancheret, og det er jo blevet helt blødt, kan man sige. Husk, det ser helt vildt ud. Helt blødt. Og det blev vandet altså også. Og hvis vi så går over til det, der er blevet stegt, det har også bevaret farven, men det er blevet lidt mere nedtonet, kan man sige. Ja. Altså stadig lillet og gennemfarvet, men en del mere nedtonet. Skal vi smage på det? Ja. Ja, skal vi bare starte fra den ende af? Ja. Med det rå her, det er jo bare kål. Det er bare råt kål, simpelthen. Ja. Lad os prøve. Og det smager jo, som man ville forvente kål smager. Det er bittert jo. Ja, det er bittert, og det er sprødt. Det er meget sprødt. Det er meget sprødt. Og så, altså, fordi vi har skåret snittet det fint ud, så får vi heller ikke den her voldsomme kålsmag. Altså sådan, at forholdsvis mild stadig. Ja. Så kan vi jo smage det her, der er krammet med salt. Igen, den har den der flotte lilla farve. Ja. Vi kan bare stadig se, at den er blevet meget sletten. Ja. Og det kunne man jo have undgået lidt, hvis man ikke havde krummet det så hårdt. Men lidt mere mildt, i stedet for at have lidt mere. Hvis man nu krammede, så man kan vælge, hvor meget man vil kramme på sin kål, og så får man et resultat, der varierer lidt efter den. Men skal vi prøve at smage på det? Ja, skal vi ikke det? Det var et langt stykke. Det er jo, altså, smagen, den der kål- og prutsmagen, den der Svovlforbindelserne. De er helt væk. Helt væk, altså. Smager ikke så meget. Det smager der er stadig sådan lidt kål over det, men det er jo ret smart, fordi det er jo så nu, du kan tilsætte alle dine smagsgiver. Ja, 100%. Så nu har du ligesom, en mere neutral sådan start. Præcis, ja. Og det er også en det, base, man kan arbejde ud fra. Præcis. Så kan vi jo vælge, hvilket køkken vi vil have vores kål hen i. Præcis. Jeg tror, der er mange, der ikke er så vild med den der bitterhed eller svovlforbindende smag, så det er jo også en god måde. Ja, det her det er faktisk en mulighed at få sine små, altså sådan mindre børn. Ja, okay. Lad os smage på det, der er blevet blancheret. Det ser jo radioaktivt ud. Ja, det ser faktisk lidt farligt ud. Det ser ret farligt ud. Det er jo helt blåt. Det ser ikke sådan helt spiseligt ud. Og det ligner i hvert fald ikke noget, der er sådan, kommer fra en mark. Det ligner sådan næsten amerikansk slik. Ja. Eller noget. Altså, Nej, helt det ser meget kunstigt ud. En fredagserstatning. Men skal vi prøve? Lad os. Det er igen lidt slettent, ikke? Jo. Der er jo overhovedet ikke noget. Okay, der er ingenting. Der er intet sprødt tilbage overhovedet. Nej. Jeg er nødt til at smage igen, for jeg tror faktisk. Men bitterheden her er også forsvundet. Der er ikke rigtig noget der er tilbage. Faktisk, det er meget interessant. Det smager på grænsen af ingenting. Ja. Det smager bare lidt af sådan mos. Ja, og det er jo her, hvor man kan prøve at putte lidt eddike i. Det er jo en syre, så det skulle helst ændre farven på det her kål. Jeg tænker, vi skal gøre det op i den her. Ja, vi kan lige prøve at se, hvad der egentlig vil ske, hvis nu vi hælder noget. Ja, hvis man ikke har lyst til at spise noget, der er radioaktivt blødt. Stadig spiseligt dog. Man kan simpelthen se, hvordan det ændrer sig. Skal vi prøve? Ja. Skal vi lige røre lidt rundt i det? Prøv at se her, så sker der sådan noget magi. Hold da op. Ej. Prøv lige at se, altså, tryllekunstnerne her. Det er jo vildt. Det er faktisk lidt vildt. Prøv at se, hvad skete der? Det er jo også det, man gør juleaften. Altså, det rødkål. Ja, det er rigtigt. Og den er, altså, det bliver bare mere og mere rød. Se her, den er jo blevet fuldstændig lilla igen. Ja, og væsken er lyserød. Ja. Hold da op. Der er det røde, ja. Prøv lige at se forskellen her. Det er jo 2 vidt forskellige farver. Det ser jo helt vildt ud. Den er kommet lidt tilbage over i det her, men alligevel, det ser stadig lidt radioaktivt ud. Jamen, ja. Men det er ikke blåt mere. Det er ikke blåt mere. Altså, nej. Og det er simpelthen, det er fordi, at vi, at vi får tilsat en syre. Ja. Præcis. Skal vi lige smage det her? Skal vi prøve, ja. Nej, kan man lige som en spaghetti? Nej, det kunne man ikke. Nu er det jo eddiken, der dominerer. Men ikke særlig meget, synes jeg. Så et løsning kunne også være, at man allerede, når man vil skulle blanchere det, så putter man lige en lille smule eddike ned i vandet. Ja, så bliver det ikke lige så aggressivt. For så ændrer du vandets pH-værdi, eller væskens, ja. pH-værdi. Ja. Perfekt. Ja. Skal vi smage på det stegte også? Ja, lad os det. Det er jo blevet lidt mørkeligt. Lidt mere dulmet i farven. Men også en smule slatten. Ja. Skal vi lige smage på det? Vi smager.
Der er jo også kommet salt og peber på, er der ikke? Jo, den her, det er ligesom, den er blevet krydret. Ja. Se, det synes jeg smager godt. Det gør det jo. Fordi, Det gør meget, at det lige bliver stegt. ja, så det får, altså her der har vi både den sådan stadig crunch i den, Ja, og så får du, olivenolien. præcis. Den passer virkelig godt sammen, og så er bitterstofferne også trukket ud. De er væk. Ja, De der svovlforbindelser. ja. Ja. Det er klart min favorit. Ja, selvfølgelig. Hvad er det? Altså, Gry, hvad var så din favorit? Det må nok være den stegte. Men Stegte, jeg vil ja. sige, den blancherede, den kan altså også noget. Den minder mig lidt om juleaften på en eller anden hyggelig måde. Ja, altså, Ja. jeg synes virkelig, det er sjovt, da vi krammede den her med salten, fordi at der har så mange muligheder Ja, med den. det er Altså, rigtigt. jeg kunne godt se, at man kunne bare tilsætte alt muligt andet, og så gøre den sådan meget neutral og børnevenlig. 100%. Og klar. Ja. Den var jeg meget overrasket over. Der er mange muligheder. At, altså, jeg vil ikke se det som kål. Det ligner stadig kål, men det smager slet ikke af kål. Nej, det er rigtigt nok. Ja, så det er jo bare et eksempel her på, at man med et kålhoved kan lave så mange forskellige ting. Og man har så mange muligheder. Det har man virkelig, ja. Ja.